Det er close nu, Alex. Den ryger op om lidt, Pas på, du ikke rammer, ikke? Du er halvvejs nu. Det er godt, det der projektilbræk, men det ved jeg ikke. Mark, det er samtaget. Hold. Det må ikke klare din negl. Jeg går i gang med det. Michael. Jeg bliver bange nu, jeg tør ikke at gå. Åbn lige for Sara, hun skal lige se det her. Sara, bræk dig på Sara. Sara bliver besøgelig, fordi der er gratis mad. Åh, Sara. Skralderen kommer nu. Det er tæt på. Helvede mere. Der er gratis mad, Sara. Værsgo. Velkommen til. Og han sidder bare derovre og nyder det. Prøv at sætte den der ud, altså på den der side, hvor I skal ansætte folk. Nej. Du biograf, når du er eksamen. Jeg laver altid noget andet om aftenen, når jeg er eksamen. Hvad skal jeg se? Ej, hvor er det ulækkert. Så du siger gratis mad, eller? Hvad? Så bare ikke putte nok syltet og gurk på. Det er næsten sjovt nok noget af det værste. Synes sammen? Med drengestuen. Så fucking klog på det andre. Det nye, der er til folk på. Hvor er han blevet? Nej, tak. Det er gratis, Sara. Gratis mad, så. Det er lige for dig. Det er sundt for helvede. Nå, skal vi bare begynde med vores. Skal vi det? Han sidder bare og æder det. Og så halvvej. Kom nu. Ej, det skal jeg sygt. Det er så klart. Det er alle sammen landet én ting. Bare hun det smager helt vildt meget bedre. Det lugter jo bare som, når du spiser mad på kontoret. Eller når du er på kontoret. Punktum. Altså, jeg tænker bare på kraftløb sådan der. Nå, det er ikke Thank you, Captain Abi. Der er 1,5 meter mellem os. 1,5 meter. Okay, så en meter for kort. Jeg er en pige, okay? Jeg kaster som en pige. Det er fint nok. Skal vi stoppe showet her eller hvad? Ja. Optag det så. Nu har vi fået Amalie, der brækker sig, så det er fint. Ja. Tak for den gang. Ja, siger jeg. Tak for den gang. Vi ses. Skal vi lige høre deres mål til næste uge? jeg kommer ud. Det